Jeg vet ikke hvor de har livet til å si disse så, men nå verður af því. De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Jeg er Lukas, præsten. Hvad er de hørt? Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Hvis vi ikke kan krydse floden her, så kan den ikke krydses. Jeg ved godt, at din opgave indimellem kan forekomme gigantisk. Og det er sandt, det er den. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor blev du udvalgt. Hvorfor den lange rejse, når du går og sejler til? Jeg vil rejse. Jeg vil se landet og lære det at kende. Fotografere det. Og menneskene her. Hvad synes du så om denne nådesløse ø? Hvad er det, præsten? Vil du sige noget? Måske en bøn?